Tabasco. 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 Så skriver vi under, og så fanger ordet.
Da I har henvendt jer hertil for at indgå ægteskab, vil jeg gerne som dette steds øvrighed minde jer om betydningen og vigtigheden af den forbindelse, som I nu står over for at indgå. Det løfte, I her skal give hinanden, indeholder tilsagn om kærlighed og troskab og gensidig hjælp og bistand i alle livs forhold under alle omskiftelser. Og dertil forpligter jeg denne stund og kalder øvrigheden til vine herpå. I det håb, at I begge har overvejet dette og har det faste fortsat at holde det løfte, I aflægger, tilsiges det alle de rettigheder, der følger med lovlig ægteskab. Med anden pålægges jer til lige alle de forpligtelser, som ægtefolk har imod hinanden indbyrdes og imod andre. Og jeg spørger nu dig, Martin Ronald Buchholz, om du vil have Gitte Hansen til hustru. Ligeledes så skal jeg spørge dig, Gitte Hansen, om du vil have Martin Ronald Buchholz til hinanden. Ja. Vil I give hinanden hånden på det? Så plejer vi sagde, at det er en løs og løs. Efter I nu har erklæret, vil ægte hinanden forkynde jer hermed at være ægte for mig. Og det vil jeg ønske stort tillykke med. Tillykke med det. Tak. Det var det, så skal vi bare lige skrive rundt. Hvad må vi godt sætte den i? Vi skal lige have ringene på. Så har I lavet sådan, at vi kunne hensætte på brugerne. Nu behøver de altså at sætte sig ryggen, med ryggen til. Det må I sælge om.
Men vi har lige lidt, lidt vin, og der er lidt chokolade på bordet, så vi skal bare række til. Og der er sodavand til dem, som ikke vil have vin. Så kunne vi da bare lade flaskerne på bordet? Tillykke. Ja, men jeg er lidt forsinket. Vi har lige vores eget projekt i år. Velkommen til familien, Peter. Ja. Det er bare den der, vi kan bare få det. Så er det godt, ikke?
Du må tages med hjem. Goddag, absolut. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har brugt. Kan vi så ikke lige have jer alle sammen? Far, han skal komme ned. Hvor er du og gemmer dig altså bag? Far, han skal lidt mere frem. Ja. Skal vi lige have Henrik og Kim og Malene? Ja, vi mangler lige de unge. Så skal vi lige have Henrik og Kim og Malene med. Først lige på de unge. De unge, far er på vej. Afkom. Og Kim og Malene med også. Kim, du behøver ikke spille dig som mig. Du klikker bare 10 gange, så er der et eller andet, der bliver god. Henrik, længere en, så står de bider, ikke? Kim, samle benene, Kim. Kan du lære med det? Nej, tilbage. Malene skal lige med. Du må godt lægge en hånd på din mor. Sig du kærlig. En hånd, ikke en albu. Du må holde om hende. Du må ikke lægge en hånd på hende, men du må holde om hende. Jeg holder om hende. Bare lige dog ved, hvad jeg vil sige. Du må godt lægge hånd på din mor. Ja, helt vildt. Jeg har lige været og givet bud på forhånd. Jeg ser også, at buketten er kommet løvende med bagefter. Jeg tog selv betalt den sammen. Der gik to sort herhen med en kost og en fejpak. Var det så ikke nemmere bare at finde skruepakket frem, og så bare pælge lortet af? Det er nemmere bare lige at sætte den i lige. Ja, det er hvad har du lavet, Helena? Stil dig.
Ja. Det ser nemlig god ud. Så må han bare hænge på mig. Hvordan vil du gerne have at sidde alene? Det er vi ikke gammel bil, har du det? Nå, Michael. Hvad mener han med, at den sælger sin krop? Det ved jeg ikke. Hvor har du taget opladeren med til kameraet? Nej, ligger den. Skal jeg tage det med? Til hvad for en kamera? Jeg har ikke mit fotografiapparat med. Nå, okay. Så nu er jeg smil. Nej, jeg har ikke noget at smile af. Det er ikke. Nej, det er ikke noget med det. Det er der jeg, der gør det, hvis jeg ikke har været for mig. Jeg ved ikke, om I klipper den op på. Ej, det kommer an på, hvor de kører selv. Jamen, det er jo det. Nu kunne jeg spørge, har du min frakke? Ja, for en dejlig fadeland. Nyborg Madeland. Kan du se ved siden af mig? Tag den lidt billede af hælde her. Kan I køre den, når vi alle sammen med? Ja. Kan I?
Ej, jeg synes, det er lige, du skal tælle. Hvordan er din mor og far? Ja. Mor og far, de sidder foran. Ja, Jørgen og ungerne. Jørgen og ungerne. Alle løber hen ad hinanden. Tjekker de andre. Jo. Mor! Ja. Okay, er Nina her? Jeg kender ikke nogen. Ja. Nå ja. Kvinde er her. Kim er her. Henrik. Tjek. Jo, hun er her. Ja. Nej, ikke sådan en hus endelig låst, ikke? Ja, nu kommer jeg hjem i morgen, så... Hey, nu er det ved med. Hey, du skal faktisk sige, jeg er i kø. Ja, det er så dejligt, skat. Ej, var det smukt, hva? Ej, var det smukt. Gitte, du skal nyde det. Det er nok den eneste gang, du får lov. Møs.
Gør du? Det er godt nok. Det vil I ikke. Du skal nok få at høre, hvor det er. Hej, hej. Michael, hvor skal du være? Det ved du ikke. Jo, han skal sætte sig med mig. Nej, nej. Jamen, velkommen igen. Hvad er der normalt? Og dem, der ikke ønsker vin, de siger lige til tjeneren, hvis der er nogen, der vil have øl og vand eller et eller andet. I stedet for jer. Og hvad skulle du sætte til bord, så nyde det. Det er ikke lidt spændende. Jo, det går. Det eneste, du lever af i de 8 dage, vi har været i, det var rejder. Ja, de er sunde. Nogle siger det ikke godt for tænderne. Nu er vi jo på Grange Nej, vi siger det heller ikke, nu skal vi ikke spise skallen. På Grange Nej, der har han bestilt nogle store tigerretter. Jeg synes godt, at vi var så gode. Det skal jeg selv. Kan I ikke få nogle brosyrer på værthuset? Ja. Når du ja, ja. Kan du flytte dig? Årlig for at kælde med det. Ja, ja. Kan du flytte dig? Det er ikke noget. Så vanlig brev. Nå, der må du have meget undskyld, jeg kom til at sætte ved siden af din søster. Ja. Ja, må vi sige, Carl. Carl, kom med din kone. Ja. Nej, hun er gået. Hun er gået hjem. Ja. Nej, jeg gik ind og spurgte. Der fik jeg sådan en tyk map. Let's go.
Ah, den kom ind på arbejde, hva? Er jeg sur til dig, eller hvad? Ej. Ja! Hvor er det tårer der? Jeg skal slå en brud. Nej, vent lige, ikke? Sådan. Ej, jeg har slået en brud. Det er Gitte, der skal have, men hun skal slappe dem. Ja, jeg er sikker på dig. Han kommer på arbejde. Vi bruger det næsten som kasse.